Jeg skal fortælle jer om en uges rapport. En rapport, som handler om Jyllands-Posten, om Politiken, om Berlingeren, Ekstrabladet og BT. Og det jeg har set på den her uge, det er, hvem er det egentlig, der læser de her aviser? Er det sådan, så jyder, de læser Jyllands-Posten, og københavnere, de læser Berlingeren og Politiken, ligesom det er på print i papirversionerne af aviserne. For der er det nemlig helt udbredt sådan. Er det også sådan på nettet? For det der net, hvor man kan google sig rundt og finde ting, afhængig af om der står noget spændende i dem, og ikke afhængig af om man nu godt kan lide avisen eller ej. På det der net, hvor alting hele tiden bare er et klik væk. Du skal ikke først finde sådan en bladkiosk, der har det avis, du gerne vil have, for at kunne læse i den. Du kan simpelthen bare sige klik, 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 og så har du avisen fremme på skærmen. På det der net, hvor det hele er gratis, så er det ikke et spørgsmål, om du skal til lommen for at få lov til at læse i en fremmed avis. Du skal simpelthen bare klikke den og læse på det, og hvis ikke du kan lide det, så har du ikke spildt noget som helst andet end en lille smule af din opmærksomhed og din tid. Er det sådan på nettet, at også her er Jyllands-Posten, der læses af jyder, og Politiken og Berlingeren, der læses af københavnere? Det har jeg set på, og svaret er sådan lidt afhængig af, hvordan man ser på det, overbevisende ja. Hvis du ser på, hvor lang tid der bliver brugt på at læse aviser, så bliver der brugt rigtig lang tid på det. Og det viser sig, at 70% af den læsetid, der bliver lagt hos Jyllands-Posten, det kommer fra jyder, eller fra jyder og fynboer. Hvorimod 70% af den læsetid, der bliver lagt hos Politiken, det bliver lagt af sjællændere. Hos Berlingeren er det endnu værre, der er det 80% af læsetiden, som beslaglægges af sjællændere. Det er altså helt klart sådan, at jyder, de kan godt lide at læse i Jyllands-Posten, og københavnere, de kan godt lide at læse i Politiken og Berlingeren. Det er der ikke nogen tvivl om, sådan er det også på nettet. Men der er et par sådan lidt sjove finter ved det. En af finterne er, at Jyllands-Posten faktisk bliver læst af relativt mange sjællændere, og at Politiken og Berlingeren bliver læst af relativt mange fynboer og jyder. Men de her mennesker, de bruger bare ikke særlig lang tid på det. Det er københavnerne, der bruger langt mest tid på at læse Politiken, mens en jysk politikenlæser, han er inde over i meget kortere tid, og vice versa. Okay, hvorfor bruger de kortere tid på det? Er det fordi, at det i weekenden var en fejl, de kom til og ville skynde sig væk igen? Er det det, der er grunden? Det siger tallene. Nej, det er det ikke. Det er ikke det, der er grunden. Tallene siger helt klart, at når først en københavner, han er inde på Jyllands-Posten, ja, så bruger han næsten lige så lang tid som en jyde på at browse rundt og klikke rundt i bladet. Og vice versa. For Berlingeren og Politiken gælder det også, at vestdanske brugere, de bruger næsten lige så lang tid, som østdanske brugere bruger på et besøg, når først de er inde. Så de bliver altså ikke skræmt væk af et eller andet grimt layout og et logo, de ikke kan lide, eller en skrivestil, som er uvandt for dem. De bliver faktisk hængende og læser løs. Det er jo så selvfølgelig godt for dem alle sammen, hvis de gerne vil have, hvis folk gerne vil have nogle flere læsere af den der anden slags. Det er godt for dem, fordi de får at vide, at der er faktisk en interesse for det. Men hvordan kan det så være, at læsetiden så er så skæv alligevel? Men nu er det sådan, at man på et besøg bruger lige lang tid. Jo, forklaringen er meget enkelt. Det er nemlig sådan, at jyder besøger Politiken og Berlingeren meget sjældnere, end de besøger, end københavnere gør. Københavnere kommer meget jævnligt igen, og jyder kommer kun igen en gang imellem. Og vice versa med Jyllands-Posten. Københavnere kommer, men de kommer ikke forbi nær så tit, som jyder gør. Det er simpelthen en loyalitetsting, der er tale om her, og det er ikke så svært at forstå. Aviser er sådan en slags medie, som er meget afhængig af folks jævnlige genkomst, og du kommer tit igen til aviser. Aviser har du lyst til at læse på en gang om dagen, eller i hvert fald nogle gange om ugen, fordi der sker hele tiden noget nyt, så du kommer tilbage. Og så betyder det selvfølgelig enormt meget, hvilken avis der er dit første valg. Og hvis det første valg er Berlingeren og Politiken, så kommer du rigtig meget der, og kommer kun over Jyllands-Posten, når du finder nogle links nogle andre steder fra, eller lige skal tjekke op på en yderligere historie. Og vice versa. Hvis dit første valg er Jyllands-Posten, så får Jyllands-Posten rigtig mange flere af dine besøg, end de andre gør. Så historien om Jyllands-Posten, Politiken og Berlingeren på nettet er same som på print, but different. Læs mere om min rapport, ring til mig for at få mere at vide. Vi tales ved, eller ses i hvert fald. Hej alle sammen.